Ja, men Carsten, så tager jeg lige over. Det kunne være, vi skulle starte med en praktisk oplysning her fra start af, nemlig at hvis der er nogen, der har en mobiltelefon på sig, så sluk den lige, så vi ikke har et problem. Rolig flimt. Det koster kun en opgang til banketten. Det er en god ting. Nej, som jeg sagde for 14 dage siden, da der var hold-DM, så er det jo rigtig skubår for Vejby Billiardklub. Et af, at man har jubilæum og fylder 50 år. Men at man også har sådan to stævner inden for, to store stævner inden for 14 dage, det er jo fantastisk. Først hold-DM, som blev afviklet her for 14 dage siden, og så det individuelle DM for herrer og damer, som vi jo skal have afviklet her over de næste 3 dage. Jeg vil godt på unionens vegne have lov til at sige tak til Vejby Billiardklub for det store arbejde, der er lavet i forbindelse med at skulle være arrangør og organisere det her DM. Mange tak til Carsten og bestyrelsen. Mange tak til de medlemmer fra Vejby Billiardklub, som frivilligt stiller op her de 3 dage, der er DM, og bruger deres tid, kræfter og energi på at være her. Jeg synes lige, vi skal give de mennesker en hånd. Så er det også sådan, at vi har en rigtig god kultur i dansk billiard, forstået på den måde, at når vi nu har de her store DM-stævner, så får den arrangerende klub typisk hjælp af dommere udefra. Og sådan er det også til det her stævne. Der har vi folk, der kommer fra Jylland, og vi har folk, der kommer langt væk fra her fra Sjællandsområdet. Det er rigtig, rigtig dejligt, at I kommer og hjælper, og jeg synes også, at I lige skal have en høj værd. Så er det jo sådan, at efter en del år, så, hvor vi har spillet DM i Jylland, så er vi så på Sjælland, i forbindelse med Vejby Billiardklubs jubilæum, men også for de arrangementer i år, det ikke er på Sjælland. Og op til det her DM, der må vi jo sige, at der er på herreside, der er der leveret rigtig, rigtig flot billiard i semifinalen på vej hertil. Flere spillere har spillet med pænt snit over 200 i snit. En enkelt har sågar præsteret at spille med 600 i totalsnit, og en anden har spillet med 320. Det er jo et niveau, der lover godt i forhold til det her DM-stævne. Så jeg forventer virkelig, at vi ser nogle herrer, og vi ser nogle damer, som herover de 3 dage, som vi skal have afviklet her, spiller noget godt billiard, leverer nogle gode serier, leverer nogle spændende kampe. Jeg er sikker på, at alle 24 deltagere, der stiller op til det her DM, vil gøre alt, hvad I kan for at præstere bedst muligt. Jeg vil også godt have lov til at sige tak til vores livestreamingsfolk, Henrik Munk og Kent Eriksen og Mike Christensen, som jo er på her i forhold til de her 3 dage med direkte transmission fra stævnet, så at mange mennesker rundt omkring i Danmark kan sidde i sofaen og følge med på det, der foregår her i Vejby. Men det er jo sådan, at hvis man skal have den bedste oplevelse, så skal man komme live, så jeg vil da opfordre jer sofakikkere derhjemme til, hvis I har mulighed, kom ned til Vejby Billiardklub her de kommende 3 dage, og oplev stemningen og oplev det gode spil, som jeg er sikker på, der bliver leveret. Men tak til Kent Eriksen, Henrik Munk og Mike Christensen i forhold til livestreaming. Jeg synes lige, vi skal give dem. Så vil jeg også godt lige have lov til at sige tak til de mennesker, der går rundt og tager billeder og får, hvad det hedder, sørger for, at der er noget historisk materiale efter det her stævne. Tak til den unge mand, som jeg ved, at han rundt her over de kommende 3 dage, jeg tager nogle gode billeder fra Vejby Billiardklub. Og jeg ved også, at der er andre, der render rundt og fotograferer og sørger for, at der er noget historisk materiale efter det her stævne. Tak også til jer. Så har vi samarbejde med nogle sponsorer herunder Søgaard og Simoni, og vi har også nogle lokale sponsorer, som er meget på banen i forhold til at støtte op omkring Vejby Billiardklubs arrangement. Dem vil jeg også gerne lige have, at vi lige klapper af her. I forhold til arrangementet, så er det jo sådan, at der er programsat nogle tider, og jeg har en forventning om, at spillerne og dommerne, de møder op i kvarter, før at de er programsat, sådan så at vi ikke skal ud og lede efter nogen i forhold til at komme i gang med runderne. Der bliver selvfølgelig støvsuget inden hver runde, og der er forskel, vi spiller til 800 for herrerne og 500 for damerne. Undervejs i stævnet, der er det sådan, at der er ikke nogen spillere, der har mobiltelefon med herind. Det er bandlyst.
det er okay for dommerne i forhold til starten, når vi skal have sat tid på og have styr på ved opvarmning og sådan nogle ting og sager. Men dommerne, de bedes også sørge for, at mobiltelefonen den er lukket. Så har vi jo et, fordi det er et officielt DM, så gælder der også nogle regler i forhold til DIF omkring doping. Der gælder også vores DTBU's alkoholregler, og det forventer jeg selvfølgelig, at alle spillere de overholder. I forhold til alkohol er det også sådan, at der er ikke nogen tilskuer, der har noget øl med herinde i lokalet. Man må godt have øl inde ved nabolokalet, men herinde i det store spillelokale, der har vi ikke øl som tilskuer. Det skal vi lige sørge for, at hvis man gerne vil drikke øl, og det skal der selvfølgelig være plads til som tilskuer, men så foregår det enten udenfor eller inde i nabolokalet. Godt. Vi skal til at hilse på spillerne. Der er jo 16 herrer, der har kvalificeret sig, og der er 8 damer. Vi ender lige i de gaver, så vi kan få det. Ja, det er fint. Vi holder lige en kunstnerisk pause.